Velkommen til HB Larsen. Netop nu er vi gået online med vores knivskarpe tilbud til hele familien Danmark og til de dugfriske kokke. Hvis du kan se fjernsyn i øjeblikket, så ser du vores Studio-knive, der kører over skærmen for fuld knald i Helvedes Køkken. Vi er leverandør til Helvedes Køkken, og det har vi valgt, netop fordi at vi synes, at god mad skal ud og laves alle de forskellige steder, som der kan blive lavet god mad. Det er på de professionelle restauranter, på vores rigtig gode kokkevenner, og der hos det private. Så her nu, der sender vi dig et par jernstærke tilbud, knivskarpe fra HB Larsen. Kig lidt mere med i det her nyhedsbrev, og nyd de gode tilbud, vi har fundet til dig, og på rigtig hjertelig gensyn i Kødbyen.